Så skal du ikke blive donor, så jeg kan penetrere dit unge kød med min kolossal kanyle og bare mærke mig suge dit unge blod. Hvor er det lækkert. Jeg er også bloddonor! Hej. Så er det næste tur. Hej. Kat, der. Okay, så er det næste tur. Så, nu skal du bare se. Så er vi færdige. Det blev altså en lille bloddonation i dag, da du ikke havde så meget blod i kroppen i forvejen. Ja, men sådan er det jo. Ja. Betyder det, at jeg ikke behøver at tage i skole i morgen? Det går nok. Hej Kevin. Jeg kommer altså ikke i skole i morgen. Jeg er simpelthen så smadret. Bloddoning. Py for helvede. Blod over det hele. Besvimer. Men altså det eneste gode, det er jo ligesom, at de fattige, de tjener kassen på det. Dingse, det ved jeg ikke. Det er nu ikke helt rigtigt. Ring til 70 10 61 11 og få mere at vide. Vi har brug for dig.